Fauer Birks famous hit er et rigtigt blikfang med masser af power, maskulinitet og tre gode taktfaste gangarter. Ved følskud opnåede han mange ottetaller og bliver dommerne blandt andet rost for sin smukke type. Famous Hits mor er kåret i RDH og har selv bevist sit værd i sporten med flere placeringer ved C-stævner. Famous har to ældre brødre, der begge er finaleføl, og den ene var også reserve til Dansk Varmblods eliteskue. Begge var desuden inviteret til elitefølauktionen. Famous Hits far, Fürstenball efter Fürst Heinrich, er en af tidens mest feterede unge hingste og har blandt andet vundet Bundeschampionatet. Morfar Sandro Hit er kendt for at videregive sin fine type og gode gangarter.